kæmpe stort, så man kan lave lort. Godmorgen, Greven her. Klokken er omkring 7:30. Vi starter vores lille tur til mod Duncannon, hvor vi skal have fyldt mad op 6:15. Direkte på bar, så vil sige, det er ikke noget yndlingshavregryn som ellers selskab. Hele gruppen faktisk spiser det. Jeg har spist det i 30 år. Bar til morgenmad til gengæld. Det kommer jeg ikke til at spise i 30 år. Det er allerede træt af. Og vores indtag er bare på ugebasis er vel omkring mellem 40 og 50. Så vi forsøger selvfølgelig at variere, men det bliver pænt kedeligt at spise. Vi har 22 miles foran os, hvor de første 10-11 stykker går imod Duncannon og Resupply og får noget strøm og ja, en sædvanlig historie, og så går det ellers ud af igen. Vi har lagt planer frem til på torsdag, hvor vi regner med, at vi skal have en zero-dag om fredagen. Ja, fra torsdag til om fredagen, tror jeg nok. På torsdag skulle vi gerne ramme de 1200 miles, så er vi nede på kun 1000 tilbage, så det går stadig stærkt. Vi har hørt lidt for skinnet. Han er klar til at komme tilbage igen på et tidspunkt. Håber vi efter fødsel og så videre og så videre. Og det er sjovt at se en mand, som har været ubarberet i x antal måneder, og så går til at være fuldstændig barberet. Det tror jeg, jeg sætter et billede ind af efter den her sekvens. Det er lidt af en forskel. Han fortæller også, at han stadig har ømmefødder her 3-4 dage efter. Så det kan vi nok også godt forvente, når vi engang bliver færdig. Det er ikke noget, der lige går fra den ene dag til den anden, men kroppen har brug for en masse restitutionstid. Vejret er sindssygt smukt. God temperatur. Det er så tidligt, så der faktisk er morgenduk, eller mountain dew, som det jo hedder herovre, når vi er ved bjergene. Så det er kun fedt. Men kræv noget. Selvom de ikke er store, så er der mange af dem, hvor man skal både koncentrere sig for ikke rundt på fødderne, men tør også være påpasselig, så man ikke belaster sine fødder med den højst nødvendigt. Fordi specielt forfoden har masser af lave hæver, der når man lige træder på de her spidse klipper en gang imellem, så kan det godt mærke, så gør man det 50 gange i løbet af en dag, jamen så er der deroppe, så ser frem til noget flat uden klipper igen lige om lidt. Og vi nyder den gode natur her på vej over en eller anden flod ude i skoven. I kan nok ikke høre, hvad jeg siger, men det er varmt, og det er larmende. Og det er hård, hård bynetur.
That was the easy part. Yeah, I got to pee up here too. Yeah. Det er sjovt, som da vi gik ind i Virginia, der fik vi at vide, at Virginia, det er flat. Og det var med til at gøre Virginia endnu mere frustrerende, end det var. Udover, det var en rigtig, rigtig lang rute, men det var i hvert fald ikke flat. Og vi har fået at vide, inden vi gik ind i Pennsylvania, det var Ruxylvania, så siger der var masser af klipper. Det vil sige, så er vi forberedt på det, og så, ja, det her, det er klipperne. Og det er hårdt, det går op og ned, men det er ikke så hårdt, fordi vi har fået at vide, det ville være hårdt, inden vi gik ind. Så der må være en eller anden psykologisk ord for de her ting, som gør, at Pennsylvania indtil videre er ikke gåsøjne er nemmere, for det er pivhårdt, men mentalt er det lidt nemmere, end det egentlig burde være. Men vi nyder det, sveder af helvedes til, og har omkring under en mile til vores vandpost, inden vi fortsætter til shelteret omkring 6 miles. Found a good spot. Must be something good there. Yeah, I think so. En lang dag på sporet er ved at være overstået. Klokken er 6 om aftenen. Vi har omkring en times hike tilbage her i Pennsylvania, før vi rammer vores shelterplads. Vi starter klokken lidt i 7 morges, så det bliver 12 timer afsted. Vi har så været inde i Dunkanen og forhandlet lidt ind og få lidt at spise. Og så videre, men 36 km, tjek for den, 30 grader, tjek for den, masser af klipper, tjek for den. Men en god dag, hvor vi har fået tjekket de mange kilometer af, og det kan godt mærkes, at når der er de her klipper, så skal man altså koncentrere sig lidt mere. Det tager også nogle kræfter, det er egentlig ikke så meget benene, der er trætte, det er hovedet, måske lidt ryggen, og fødderne kan godt mærke, at det er live. Når vi kommer i lejren, så skal vi hente vand. Vi tog en beslutning inden, om vi skulle hente vand her 6 miles før lejr shelterpladsen, eller vi skulle gøre det ved shelterpladsen. Grunden til, at det var en i gårsøjne, vi lige tog det til overvejelse, det var, at der er lige 0,4 miles ned til der, hvor vi skal hente vand. Og der er nogle trapper, som føles som om, at sådan ligner dem fra, når man skal ind i Mordor. Så de er meget stejle, meget krænklede, meget lange. Og dem skal jo nedad, og så skal vi så også op igen. Men vi trænger til at blive vasket godt af. Det er mandag i dag. I torsdags fik jeg bad sidst. Det føles som oceaner. Oceaner er tid siden, fordi jeg lugter og tøjet lugter, og man føler sig klistret og så videre og så videre. Men på torsdag skal være bad igen, så det kan du bare glæde mig til. En gang om ugen er en rigeligt. Thank you.
I'll get it. Did you count all the steps yet? I get so sweaty when we get up. Yeah, and 40 push-ups. I didn't do all my homework. But it's not raining. This could be brutal with wet stones and wet rocks. Yeah.